Det er en mærkelig tid, vi lever i øjeblikket. Hele verden den er jo berørt af den her pandemi. Og folk de prøver at finde sig selv i det, ikke? Og prøver at få en hverdag til at hænge sammen. Og det gælder selvfølgelig også for os. Vi sidder også det meste af tiden og kugelurer i vores lejlighed inde i København. Spærret inde som en eller anden form for fængsel. Heldigvis har vi jo båden og har fulgt med i, hvad myndighederne anbefaler i forhold til det. Og i bund og grund siger de, jamen tag gerne ud og sejl. Overhold stadigvæk de her regler, som der nogle gange er, med at holde lidt afstand og sådan noget. Men herude, altså jeg har væsentligt mere afstand til folk herude, end jeg på nogen måde kan have inde i København. Vi har de sidste 2 dage boet i egen hjemhavn, nede i båden. Holdt os meget for os selv, som man jo nogle gange skal gøre. Få gjort den fuldstændig sejlklar. Og det er den nu. Det har været fantastisk. Kom lidt ud, og nu er vi ude på vandet på vores første tur. Vores første tur, jamen oprindeligt var planen egentlig at sejle til Tyskland her hen over påsken. Det blev det så af gode grunde ikke. Og det kan man så vælge at lade sig slå ud over, eller man kan vælge at lade være. Men vi havde besluttet, at vi ville gerne ud på vandet. Og så har vi tænkt om, hvad kan vi gøre, og hvordan kan vi overholde de her regler. Oprindeligt gik vi efter og prøve at komme bare en lille små ture og lægge lidt for anker måske. Men i og med, at vi hører til her i Køge Bugt, som jo er ret åben, så skal vinden altså være i orden, før at du kan ligge for anker. Derudover er det også sindssygt koldt om natten. Så vi har lavet en plan. Vi har sejlet til Faxe Ladeplads nu. Der er vinden perfekt ned til. Der har vi aldrig været før. Og inden vi tog derned, så har vi haft ringet til havnefogeden og spurgt om hvad de siger til, at vi kommer på besøg. Og det vil være helt okay. Vi skal selvfølgelig overholde de regler, der nogle gange er for alle. Og det gør vi så også. Så nu kommer vi afsted. Og det er fedt. Vi er jo bare en helt almindelig familie, ligesom alle andre. Vi har en båd, som vi sejler i, og det gør vi, når vi har tid, i weekender og i ferier. Vi har ikke nogen planer om at sejle jorden rundt, for vi elsker at sejle rundt her i Danmark og i vores naboland. Så er vi ankommet til Faxe Ladeplads havn og har fået lagt til og fået sat telt op, og er så småt ved at begynde at tænke på noget aftensmad. En fantastisk tur herned med vinden, der kom. Ja, den drejede faktisk næsten med os hele vejen rundt. Vi tværs hele vejen, og så lidt, bidevind her til sidst. Og nu ligger vi her i den her lille stille havn. Der er helt læ, og når vi har været ude på vandet en hel dag, hvor det har været forholdsvis koldt i dag, når der var vind, så føles det som om, at der er 30 grader herinde i den her havn. Det skyldes måske også, at vi har været ude i solen hele dagen. Så nu er planen, at vi skal have noget at spise, og så skal vi slappe lidt af første aften. Nu skal jeg have min ankomstpilsner. Anduningsvejr? Nej, det hedder ikke. Det hedder en ankomstpilsner, en AP'er. Den er god. Vi er jo en familie, der ikke bare bliver siddende på vores båd nede i havnen. Vi vil ud og se oplandet, så derfor sætter vi os op på vores cykler og cykler afsted.
Så er vi cyklet fra Faxe Ladeplads Havn og 6 km ind i land til selve Faxe by. Og lige ved Faxe by, der ligger Faxe Kalkbrud. Så nu skal vi ned og se, hvor flot der egentlig talt er. Nu er vi gået hen i det bassin, der ligger længst væk fra besøgscentret. Og jeg ved ikke, om kameraet kan fange det, men den har den flotteste, hvad skal vi kalde den, akvamarin, tyrkise, opalfarve. Den står simpelthen så flot her. Jeg ved ikke, om kameraet kan fange det, men ens øjne bliver fanget af det, og folk valgfarter også hen til lige præcis den her sø, fordi det ser bare godt ud. Det er godt for øjnene at se sådan en farve. Man ser det ikke andre steder i Danmark. Det ser sådan helt, hvad skal vi sige, middelhavsagtigt ud, Bahamas-agtigt ud. Må man bade? Man må absolut ikke bade her. Noget tyder på, at der har været et stenbrud derovre, for der er et kæmpe hul. Det hele er et stenbrud. Ja, men der har været et stenbrud. Man kan ikke bare sige, at der er flere steder, der har været et stenbrud. Man kan jo ikke se det på 100%. Eller der har været en stenskred, mener jeg, som så har lavet et kæmpe hul. Jeg tror ikke, jeg havde regnet med, at det var så stort her. Jeg tror faktisk bare, at jeg regnede med, at det var sådan et lille hul. Nu er jeg også bare vant til at komme de steder, hvor der har været, molia-grave. Og de er altså ikke særlig store. Det er bare et hul i jorden, som regel. Jamen, det var så vores første besøg i Faxe Ladeplads, men vi er blevet enige om, at det bestemt ikke er det sidste. Det er en lille hyggelig havn, som er puttet herind bagved. Og selvom det er en lille havn, så er faciliteterne altså i topklasse. Altså det er virkelig, ja, man kan se, det er nyt, det meste af de her ting, som vi anvender. Det har været en lidt speciel situation, ikke? Fordi normalt vil der jo være meget liv på sådan en havn, ikke? Men altså det hele er lukket ned, og vi er den eneste gæstesejler her. Jeg kunne forestille mig, når der kommer lidt flere gæstesejlere, at det vil være lidt hyggeligere. Selve havnen er lille, men det er byen også, og det er jo så det, man tager med, ikke? At man kan så sige, jamen, vi er ude på landet her, og der er ikke de store ting. Vi havde vores hyggelige tur i går til Kalkbrudet, og der er garanteret et kæmpe opland, man kan cykle rundt til. Nu er planen at sejle videre. Vi vil op mod Rødvig, hvor vi også har en aftale med havnefogeden om, at vi godt må ligge. Der har vi været flere gange, det er et hyggeligt sted. Mange er der jo kun for lige at anløbe, ikke, og så for at komme videre. Men vi har været der flere gange, og der er et fantastisk opland til. Vi kan godt lide at gå der, og gå op og gå langs klinten. Så det skal vi også. Altså fast derude. Jeg er sikker på, at når du lige giver den række derude, så hopper den løs, så pas på.
Man kan jo tale om, at man ikke har sådan super meget føling med båden, når man sejler på autopilot. Altså, det hele det passer selv. Jeg gør jo ingenting. Jeg har trimmet sejlene ind, sådan at man kan mærke det. Og så skæver jeg over til roret en gang imellem. På roret, der har vi sådan en... det er bare noget tape, der indikerer, at nu er roret midtskibs. Og det er klart, at hvis du har en båd i balance, så skal roret jo helst være midtskibs. Hvis den trimmer, eller hvis den skal hele tiden korrigere, jamen så er det fordi, du har trimmet for hårdt på et eller andet. Så må du løsne... I de fleste tilfælde er det store sejl, man skal løsne lidt på. Eller flade det, eller gøre et eller andet ved det. Så selvom man er ligesom os kun sejler cruising, så kan man godt bruge de her, tricks, man har lært sig som kapsejler. Det gør selvfølgelig, man sejler hurtigere. Det er så en ting, men det væsentlige ting er, at at det gør sejladsen mere behagelig. Det er klart, at både i balance er mere behagelig at være ombord i, end en, der ligger og kringer helt. Så det skal man huske. Tendensen kan godt være nogle gange, at man propper for meget sejl på. Det er selvfølgelig noget andet, når man sejler kryds. Der skal man lige. Der vil den kringe lidt. I næste afsnit er på tur med Klan. Vejret bliver så godt, at vi kan overnatte for anker, og så får vi afprøvet vores nye ankersejl. Følg med og se, hvordan sådan et virker.